Planken er blevet en meget populær øvelse. Alle kan lave den. Det er en meget effektiv træning af benene, maven, ryggen og armene. Der er nogle ting, man kan gøre rigtigt, der er nogle ting, man kan gøre forkert, og jeg vil vise dig, hvordan den bliver udført korrekt. Planken ser sådan her ud. Du ligger lige med din ryg. Du har skulderbreddes afstand mellem dine albuer. Hænderne er adskilte. Fødderne er også adskilte let, ikke mere end skulderbredde. Det er den officielle udgave af, hvordan udføres den her øvelse. Teknisk set korrekt. Så er det vigtigt, at du ikke lægger for stort pres på din lem, og det gør man ved at suge sine navle en lille smule ind. Prøv at runde en lille smule i lemmen, presse musklerne op imellem skulderbladene og være afslappet i din halsmuskulatur. Hvis du ligger i længere tid, er det en rigtig god idé at flytte din vægt en lille smule rundt. Det gør det noget nemmere. Synes du, det her det er for anstrengende, eller vil du holde pause undervejs, så kan du sætte dine knæ i og lave vægtstangen kortere, det gør det noget nemmere. Hvis du vil øge den samlede tid, du kan ligge i planker, det vil sige sætte en ny bedste tid, så skal du træne i intervaller. Hvis din bedste tid f.eks. er 5 minutter, så er det en god idé at dele det op, så du f.eks. træner i 3 minutter ad gangen. Så kan du lave intervaller, hvor du laver det 2 eller 3 gange 3 minutter med en pause imellem. Den pause gør du bare gradvist kortere i løbet af dine træninger, og på et tidspunkt så vil du have flyttet den samlede tid, du kan ligge. Ja, puha. Det er ligegyldigt, om du kan stå her i 10 sekunder eller i 10 minutter. Det er en meget effektiv øvelse, hvor du i store træk træner hele kroppen. Du træner dine holdningsmuskler, dine ben, arme, ryg og mave. Så rigtig god fornøjelse.